Det hele startede sådan set med, at jeg fik job nede på Vestjysk Gymnasium. Jeg havde sådan set også fået et job i et gymnasium lige omkring Aarhus, så vi skulle egentlig vælge, hvor vi flyttede hen. Grunden til, at jeg valgte jobbet nede på Vestjysk Gymnasium kontra det andet, det var det her sådan, at man følte sig godt klædt på. Altså på vej hjem faktisk fra jobsamtalen til det andet job, der ringer en kollega fra gymnasiet nede ved Vestjysk Gymnasium og siger, vi skal nok klæde dig på, vi skal nok hjælpe dig på vej. Efter eksamen flytter Tanni og kæresten Andreas fra Aalborg til Vestjylland. Parret boede den første tid på Career Campus i Ringkøbing, som er et internationalt erhvervsbofællesskab, der tilbydes til studerende og projektansatte fra hele verden. Det var bare super nemt. Du skal jo ikke have noget med. Du skal bare, du får et værelse fuldstændig møbleret, og du får et netværk inden for en uge, så man får ligesom mulighed for at prøve området af. Jeg får så relativt hurtigt arbejde ude i Ringkøbing-Skjern Erhvervsråd. Så lige pludselig så finder vi os selv i at køre samme vej hver morgen. Og så tænkte vi så, at nu er det måske på tide at flytte endnu tættere på vores arbejde. Så rykkede vi så til Skjern, hvor vi bor nu. Da vi flytter til Skjern, så kommer jeg i den lokale løbeklub og bliver ret hurtigt træner og bliver en del af det her fællesskab. Og der er altså forskel på, om man selv løber en tur ude på Skjern Enge, eller om man er rigtig mange, der egentlig ved det her. På den måde også lærer nogen at kende og bliver en del af det netværk og bliver en del af en klub. Altså det, der rent faktisk er den her følelse af, at nu har vi det her fællesskab sammen. Nu hvor jeg skulle på barsel, der troede jeg bare, nu kommer jeg til at kede mig. Men lidt igen, så oplevede jeg, at det gjorde jeg rent faktisk ikke. Det at have et lille barn herude, det ville være præcis det samme som for mig at gå på barsel inde i storbyen og et andet sted, og måske faktisk endda bedre i forhold til, når jeg tænker på, hvor tæt jeg så har mit arbejde. Det, at jeg faktisk kun har 10 minutter på arbejde herfra, når man har et lille barn, det bliver uvurderligt. Den der internationale atmosfære, i hvert fald har jeg mærket i mit arbejde, den smitter, altså den kan man mærke overalt i områdets virksomheder. De der store sorte kasser, vi har rundt omkring, det er jo egentlig produktionsvirksomheder, det er en del af produktionsdanmark, det her. Og selvom de ser utrolig kedelige ud udefra, så er det jo enormt spændende virksomheder alle sammen. Det er produktionsvirksomheder, det er eksportvirksomheder, det er virksomheder, som har afdelinger rundt omkring i verden, og det smitter både af på erhvervslivet, og det smitter også lidt af på kulturen, hvor jeg synes, at man er enormt åben over for nye mennesker, for nye input, og det er jo egentlig sjovt, selvom stedet her er markant mindre end det, vi kommer fra, så får man netværk markant hurtigere, ja. Fordi man kender hinanden på kryds og tværs. Det har været en super fed oplevelse.